Var det dejligt, du kom på besøg i dag, Jasmin. Hvad var det, der skete, da du skiftede til BARF, til Bellas favoritbarf? Jamen lige så snart, at vi skiftede, så de maveproblemer, vi havde, de gik simpelthen bare i sig selv. Og siden da har vi bare været super glade for at være kommet på BARF. Der var også noget med, at hun kastede op. Ja, vi havde både den ene vej og den anden vej problemer, og det er alt sammen stoppet nu, siden at vi er kommet på BARF. Har du det sådan, at du synes, at hun spiser sin mad for hurtigt nu? Ja, det er lige før, at hun sluger det som egentlig Så hun bare... Ja. Men det er super dejligt endelig at se, at hun nyder sin mad, og jeg ikke skal stå og nøse hende, for at hun spiser det. Ja. Så det er super dejligt. Overvejede du på et tidspunkt at håndfodre hende af samme grund? Ja, men hvad jeg næsten ikke har prøvet, for at hun skulle spise sit tørfoder. Så at jeg næsten bare skal servere, og så laver hun næsten alle tricks, hun kan, før at maden kommer frem. Hvor er det smart. Ja, så det er simpelthen en succes. Det sidste, jeg tænkte, som jeg gerne lige ville høre, det var, om hun har været